Han havde jo en plan om at stille sig op. Clemensbro, byens mest fantastiske akustik af min spillede meget på gaden. Ikke fremmed. Han blev simpelthen så provokeret over vinder. Nej, man bliver ikke til noget. Nej, en sang kan ikke noget som helst. Nej, der er i det hele taget ingen grund til at gøre noget som helst her slags kapitaltyranni. Han siger, det er jo bare at gøre det. Ja, så vil han lave det sker. Merkur knuste mig for småpenge. Helt direkte op til det åbne vind. En sommerdag, guitarkassen dernede. Hjælp mig lidt. Og så ville han spille slagsangen. Men ja, han tror ikke, det er derfor. Men vi har da snakket om, at de flyttede på et pudsigt tidspunkt, ja. For han havde skrevet det til Peter Wissing. Sælger det for 1,5 millioner, mand. Det er 150.000 mere, end jeg gav. Efter jeg betalte 850.000, så stjal han mit hus. Sælger det, laver kassen. Nu vil han undertrykke mig resten af mine dage, mand. Derfor har jeg brugt 140.000, mand. Det har han også taget. Det tager han også nu. Nu kommer de også og henter mine tænder. Det holder aldrig op. Hvis jeg er dum, så må jeg godt. Nej, det må jeg ikke. Derfor vil jeg ikke være med til at spille free jazz mod Rasmus Paludan. Ytringsfrihed er fundamentet for vores demokrati. Så blev hele min musikerverden stik-tosset. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det sidste vers. Der var lige det sidste vers. Det var for at sige, at nu er det hele deres. Hvis du har fulgt med indtil nu, så tusind tak. Jeg håber, du føler dig nogenlunde underholdt, fordi den form er en udtryksform. Og jeg ved ikke, hvor det kommer fra, men det er ligesom at skrive en sang. Det er en stak myldertanker, og det tager ikke ret lang tid at lave sådan en afsnit her, hvis der jeg har en klar idé, og teknikken ikke går ned. Hvad er det så, jeg vil? Det her, mine damer og herrer, er virtuel jiu-jitsu. Jeg ønsker at uddele en stak bæredygtig bank til en kapitalistisk tyran, som har haft titlen direktør, og som må finde sig i, at jeg nævner ham ved navnsnævnelse, nu hvor han er ude i bæredygtig, selvstændig konsulenttjeneste. Tak skæbne. Bæredygtig bank. Virtuel jiu-jitsu. Kom fusk. Husk.